Man har anslået, at over halvdelen af verdens befolkning har set disse film, der er gået hen og blevet verdens længste filmserie. En serie, hvor 007 har lært mere end 55 Bond-piger at kende, og det er lidt overraskende, når man tænker på, at der kun er 23 film. Du ved, hvad jeg mener. En serie, hvor 007 har bekæmpet mere end 150 filmskurke og femme fatale, og ovenikøbet hældt utallige vodka martinier op. Dry martini, shaken, not stirred. I kender replikken. En serie, hvor James Bond har kørt mere end 5 forskellige Aston Martiner. Det er utroligt. Og har blandt andet besøgt mere end over 50 forskellige lande. Howdy. Og har blandt andet fået overrækt mere end 100 forskellige gadgets og våben. Hvordan er vejret? Mit er selvfølgelig ikke lige så smart som James Bond, men vi er tæt på. Det er selvfølgelig vores allesammens James Bond, jeg snakker om, med dæknavnet 007, der er blevet spillet af 6 forskellige skuespillere. Og her for 2 år siden havde den 50 års jubilæum. Jeg håber, I vil nyde filmserien sammen med mig.